Nå, Mette, inden vi går i gang med Grand Prix, fordi vedkommende, så skal vi altså lige skrue tiden helt tilbage, fordi jeg bliver nødt til at høre, hvor, hvordan din musikalske inspiration stammer fra. Så altså, kommer du fra et hjem med klaver allerede? Nej, jeg kommer fra et hjem med mundharmonika. Min mor spillede mundharmonika. Okay. Men det var det, og så havde hun spolebarnetær, ja. Og så optog hun sange på radioen. Okay. Så det er sådan, der er ikke nogen ellers i min familie, der har noget med musik at gøre. Det er kun mig. Men hvorfor, hvordan kom du så ind i den verden der? Altså da min søster, hvad har hun været, 16 år eller et eller andet, der fik hun en guitar. Og hun ligesom kun spillede Se en lille kattekilling på en streng, nede på en streng, ikke? Hun gad virkelig ikke, så stjal jeg den. Og så synes jeg, det var helt vildt spændende. Så gik jeg på biblioteket, og så lånte jeg bøger med akkorder, og de var skrevet ind, du ved, hvor man skulle sætte fingrene. Og så sad jeg bare og øvede mig, og så begyndte det der. Og så da jeg var 14, der fik jeg sådan et Yamaha stueorgel med Leslie og Rytme Koks i lortet, ikke? Og fodpedaler. Og så begyndte jeg så at spille lidt på det. Altså, jeg har altid været vild med musik, og det, min mor er meget musikalt, så det er der, det kommer fra. Altså, hun spillede mundharmonikam, det er også det. Altså, man kunne godt have drevet til eller andet videre, hvis hun i en tidlig alder fundet et eller andet instrument, måske med en akkord eller andet. Men hvis du tænker tilbage, hvor dine musikalske idéer opstod fra, altså, hvad blev der hørt hjemme med jer, for eksempel? Jeg blev hørt alt muligt. Altså, det var ikke sådan noget med én ting. Og min mor var meget på Tom Jones. Og Høbe Albert og sådan noget. Det er næsten lidt noget. Ja. Tina Turner og Brian Ferry var hun helt vild med. Det hørte vi også hørt meget. Var det så bare noget, som du også automatisk kom til at høre? Ja, fordi jeg hørte jo alt det, hun optog hele tiden, ikke? Altså, skulle jeg høre de nye plader, som hun kan. Jeg optagede en ny plade, når jeg kom hjem til skole. Så skulle jeg høre de nye plader, når hun optagede. Så sad det lidt. Og ellers, jamen, jeg hørte alt muligt, og var på, også på Slate og Sweet og hele den der sådan pop-afdeling, ikke? Og så lidt senere, så kom sådan noget Bowie. Jeg fik en kæreste, der var 14. Han var helt på Bowie. Og det kunne jeg jo godt forstå. Så der var 14, der stiftede bekendtskab med David Bowie. Okay. Han blev sådan en stor stjerne. Han blev en stor stjerne. Ja. Og så senere, ja, så kom jamen, så Gasoline og Stones og Beatles også. Jamen, jeg var til det hele. Jeg slugte alt, som bare havde en god melodi. Okay, så det var både Stones og Beatles, ja. Men der er jo den der klassiske, ja. Med, at enten var man til det ene, ja. Men du hørte det hele? Jeg hørte det hele, ja. Hvis det hele var fedt. Der var ikke, okay. Det var da en åben tilgang til tilværelsen, ja. Må man sige. Ja. Okay. Men jeg går ud fra, at der på et eller andet tidspunkt har været en eller anden skillevej, altså. Altså et er, at det er sjovt at spille musik i fritiden, og så bliver du så må du have taget et eller andet valg om, at det faktisk er den vej, du egentlig vil gå. Mm. Hvornår finder du ud af det? Da jeg er 17. Hvad sker der? Der var jeg på en højskole, en ungdomshøjskole, hvis du ved sted, som var en åbenbaring. Og der begyndte jeg at spille lidt. Jeg havde siddet og spillet lidt på nogle trommer. I folkeskolen, sådan lidt, sådan. Og så begyndte jeg rigtig der at sidde og spille trommer. Det var meget nemt for mig. Jeg satte mig bare ned og spillede. Det var ikke noget med det der med armene og sådan. Det var skide nemt, så derfor så blev det sådan en trommer, fordi jeg var lidt doven, ikke? Så det kunne jeg finde ud af. Og så året efter, så tog jeg på Vestbirk Musikhøjskolen. Og så tænkte jeg, nu vil jeg give mig selv en udfordring, fordi der havde jeg spillet guitar og klaver og trommer. Og så tænkte jeg, nu vil jeg finde et instrument, jeg aldrig nogensinde har spillet på før, og have det som hovedinstrument. Så købte jeg en saxofon, og så spillede jeg beatband og alt muligt. Men altså, man skal øve sig helt vildt meget på en saxofon, ellers gør det rigtig ondt i kæberne, ikke? Og det gad jeg ikke. Så det droppede jeg så, og solgte og gik tilbage til trommerne. Men så da jeg kom hjem derfra, så begyndte jeg på, der var jeg 19, så begyndte jeg at gå på HF. Dagens OF. Og så blev det bare ved, så spillede jeg, tror jeg spillede 4-5 bands. Alle mulige forskellige bands og rock bands, ikke? Så blev jeg færdig med HF, og så dukkede på det tidspunkt, så
lukket Clinic Fuel op, ikke? Som Misbehaven hed før, kom med der, og så tog det hele ligesom af, så var banen var stukket ud, at det måtte jeg kunne ikke forestille mig noget andet, egentlig, overhovedet. Du er mest kendt for at være trommeslager af Misbehaven, men hvordan opstod det banen? Altså var det bare en naturlig forlængelse af de første projekter, eller hvordan? Altså bandet eksisterede jo, da de hed Clinic Q, og jeg havde udgivet en plade Eje tidligere, før jeg var med. Og så kom guitaristen Anne, hun kom med, og det var jeg skide misundelig over. Vi var rigtig, rigtig gode venner, mig og Anne. Vi spillede alle mulige forskellige bands, så kom hun med i Clinic Q, og jeg var rigtig misundelig over. Så sagde jeg, ej Anne, for helvede, kan du ikke komme med? De havde nogle trommeslager, ikke? Så manglede de en til at spille keyboard, så. Og det, altså egentlig så er jeg jo ikke en stor keyboardspiller, vel? Men så sagde Anne bare, hun kendte en. Så øvede mig helt vildt på nogle ting, på en Moog og sådan noget. Og på noget percussion, og så kom jeg med. Og så gik der, tror jeg, 2 år, så gik tromslærerne ud. Så var jeg derovre. Så var det simpelthen bare naturligt. Ja, og så ændrede vi en sådan navn til Miss Behaven der. Hvorfor gjorde I det? Det ved jeg ikke. Du ved, en ny tid, altså Clinic Q, alle spurgte, hvad fanden betyder det, og hvad er det for noget, og det var dengang, når man var lidt sort, og alt var på engelsk, og vi var meget i England og sådan noget, og det på en eller anden måde klingede ikke her. Det havde bare sådan rent bord, og jeg var ny, Anne var ny, eller vi havde været med på år, men så lige på sidst, ikke? Og så Lise, ikke? Det var sådan en ny konstellation. Med en masse af de gamle reminiscenser tilbage, ikke? Men der skulle bare ske noget nyt, og vi har fået en ny pladekontrakt, og så havde vi lyst til, at nu starter vi helt frisk. I får faktisk ret stor succes der i midt i 80'erne, eller i slutningen af 80'erne der med Miss Behaven. Bliver I overrasket over den der ret store succes, som I får? Ja, det gjorde vi. Altså, samtidig med, at vi altid har sådan haft storhedsvanvid, det bliver man nødt til at have, fordi man bare synes, man er det fedeste, ikke? Så kom det som en chok. Altså, vi arbejdede jo hen imod det, men alligevel så var det, jeg kan huske, at vi spillede i Fældeparken i maj 87 eller et eller andet, 86, og der var 10.000 mennesker og sådan noget. Det var så stort. Og så efterfølgende så spillede vi på Roskilde Festivalen, hvor teltet var helt pakket. Og så var vi på en efterårsturné, hvor folk de stod i kø i en halv kilometer ud af spillestederne. Og der havde vi altså åbne munden. Der hang kæberen sådan, what man? Det var helt fantastisk. Det, selvom man arbejder hen imod det, og et eller andet sted gåseøjne regner med det, så når det er der, så tænker man, gud nej, det er løgn. Altså det var, så blev man lidt ydmyg igen. Hvorfor tror du, at I slog igen? Hvad var det? Var I bare det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, den berømte kliché der? Altså, jeg tror, at altså dels så synes jeg selv, at det er nogle rigtig gode melodier. Og det er nogle skide gode tekster, som Lise skrev på det tidspunkt. Og det var på dansk, og de var anderledes teksterne, end hvad man ellers havde hørt på det tidspunkt. Og så samtidig så blev ligesom serveret i, kan man sige, i sådan en rockpakke. Altså vi spillede rockmusik, vi var ikke bare sådan nogle pæne piger, der stod og sang bare. Altså vi trykkede den også af, og sådan, jeg tror hele den pakke der, gjorde, at ja, det var der brug for. Det, man ved det jo aldrig, men der var nogen, der troede på, at der var pladeselskab, der i hvert fald også troede på, at det nok skulle gå hen og kunne et eller andet. Det kunne det jo også. I bliver jo også kendt på, at I er 100% piger i det band der. Jeg må lige høre, hvordan var det sådan at bevæge sig rundt i en rimelig mandsdomineret verden, som ja, danske musik. Vi kom aldrig nogen steder, fordi vi arbejdede hele tiden. Vi stod i udkaldet hver dag. Ja. Eller så sad vi og snakkede om pladekontrakter og plakater. Vi havde en finger med i spillet med alt. Altså, vi har været pain in the ass for dem, vi har arbejdet med. Ja. Fordi vi skulle godkende alt og se alt og selv nærmest lave fotosene og det var. Men man kan sige, det der har været lidt problematisk nogle gange, eller problematisk, men irriterende, det var, at journalisterne altid var op på, jamen det er jo bare fordi I er piger, ikke? Og det blev de ligesom ved selv på vores femte plade, ikke? Altså det var sådan, det var lidt anstrengende, ikke? Ja. Nogle gange, faktisk irriterende.
at vi helt... Følte altså, man sig ikke anerkendt? Nå, men det var hele tiden, altså, der, hvorfor er I kun kvinder, og hvorfor, altså, der var sgu aldrig nogen, der spurgte en eller anden drengebane, hvorfor er I kun drenge, vel? Mm. Eller hvorfor er I så sure at se på billederne? Jamen, det var man jo, altså, bare i den tid, og det var cool, og sådan havde vi det, og sådan var vi. Og sådan så alle fyrene også ud på deres billeder, så skulle der aldrig nogen, der spurgte dem, vel? Mens kvinder, det var jo sådan noget med, så skulle man være... net og nydelig, altså tror jeg så provokeret, det er sikkert til at blive ekstra, fuck ja, altså vi gør det, som vi vil. Mm. Så på den måde, men altså, man kan sige, i det musikalske miljø med sådan, musikalske kollegaer og sådan noget, der var overhovedet ikke noget, der var et dyb respekt. Ja. Ja, ja, der var slet ikke noget. Det var mere i det offentlige rum. Mm. Det var sådan problematisk. Altså mænd synes, det var sådan lidt, ikke? Og nogle kvindelige journalister følte sig nærmest og også angrebet, altså fordi jeg ændrer mig med, jeg ved det sgu ikke, underligt. Men Lund, påvirkede det jer, altså? Nej. Kom det til udtryk i jeres musikalske præstationer? Nej, overhovedet ikke. Nej, vi ignorerede det, og jeg vil også lige sige, det er overhovedet ikke alle, vel? Altså, slet ikke. Mm. Der var bare nogen, som altid, ikke? Men slet ikke alle. Nej, påvirkede os ikke en skid, altså. Misbehaving, det eksisterer i 13-14 år af mit... Er det omkring årtusindskiftet, at I så sådan stopper med misbehaving? 97. Men hvad er det så, der gør, at nu er det ved at være slut med misbehaving? Altså, kan man sige, det var et langt ægteskab på godt og ondt. Hvor vi bare, kan man sige, stoppede lidt, mens lejen var god og voksede lidt fra hinanden. Musikalt, altså det skete det, at Anne gik ud, vores guitarist, nogle år forinden, for at læse teologi og er nu præst i dag, ikke? Men altså, vi havde været så meget sammen alle sammen, og det var lidt som at få amputeret en arm eller et eller andet, selvom vi fik en skidegod guitarist med intet, altså hun var super fed Margrethe der, ikke? Men det var jo ikke kun musikken, det var også hele det sociale, det var alting, ikke? Altså lige pludselig forsvandt der en. Og så vores sidste plade, den solgte ikke super godt i forhold til de andre, og så var vi på en turné med Det Danske Teater, hvor vi spillede 6 dage om ugen i 3 måneder, og plus 14 dage ude på Bellevue, og det var altså bare enough. Altså. Men så var det også sådan musikalsk, vi ville lidt en forskellige ting, og jeg tror bare, så skulle vi væk fra hinanden. Og men bare blev det til en fælles beslutning? Ja, ja. Der blev ikke smækket med døre? Nej, overhovedet ikke. Men vi tog ud og var kede af det, og synes jo, at det havde været fantastisk, ikke? Men det var ikke fordi, der var nogen, der var sure eller et eller andet. Vi tænkte bare, nu stopper vi, mens det har været fedt. Altså, nu, vi skal ikke, fordi hvis vi måske var blevet ved et par år mere bare for at blive ved, så kan det godt være, at vi var gået til orden på en anden eller et eller andet, ikke? Lad os dreje lidt over noget Grand Prix også. Mm. Der er Dansk Melodi Grand Prix 1995. Mm. Jeg må lige først høre, hvad fik dig overhovedet til at tænke i de baner? Var det Grand Prix, var det noget, du havde fulgt med i sideløbende? Ja, altid. Ja. Jeg har altid fulgt med Grand Prix. Jeg elsker jo pop, og jeg har set Grand Prix lige så længe, jeg overhovedet kan huske. Men jeg er ikke så god til at sige, den mand der og den mand der. Jeg har nogen holdepunkter, men altså ABBA, Waterloo, det var virkelig det helt alvorlige startskud. Altså, det var jo simpelthen fantastisk. Ja. Så jeg tror, altså Lisa og mig, vi har altid bare for sjov. Vi har altid set det. Og vi har altid været sådan en flok, der har set det, og vi har stemt, og vi har siddet og... Ej, var den fed, den der, kæft noget lort og sådan noget, og altså, det er som alle mulige gør, ikke? Og så har vi altid været sådan en flok af, kan man sige, musikere og sørgeslover og sådan noget, der har siddet og set det, så har det været endnu sjovere, ikke? Mm. Fordi sådan, ej, nu kommer modulationen, ja, jeg ved det, yes, og sådan noget, og sådan helt dyrt, ikke? Mm. Og så lige så mig altid sådan, ej, det kunne da bare være sjovt en gang, og sådan, det kan vi sgu da godt, det er helt sikkert, og sådan. Og så blev vi jo spurgt, ikke? Og så bare, var det sådan en klap på skulderen? Jamen, vi kunne slet ikke finde noget at forholde os til det, men det var jo så det år, hvor der var alle mulige, der blev spurgt. Man sendte jo ikke ind der. Altså, det var der, hvor Danmarks Radio
lavede det her musik-event. Man var jo lidt bange for at kalde det Grand Prix i det hele taget, ikke? Ja, vi var, Danmark var jo nede i en bølgedal. Ja, men det gik rigtig dårligt. Det gik rigtig dårligt for Danmark, ikke? Så man lavede noget nyt, og så inviterede man folk, kan man sige, nogle sådan fra rock-pop. Ja. Og sådan Anne Linnet og Elisabeth og os og alle. Der var nogle forskellige der. Fat mand og sådan, ikke? Ja. Så det var jo et helt andet regi, ikke? Så derfor synes vi, at det skulle være sjovt. Mm. Så sagde vi, ja. Mm. Og det gik jo meget godt. Det må man sige. Jeres bidrag kommer til at hedde For Mols til Skagen. Mm. Jeg må lige høre, hvordan opstår den sang. Var den skrevet, eller nej, den blev skrevet til Grandfølgen? Ja, vi havde en gammel sang. Jeg havde faktisk en gammel sang liggende, og den tog vi udgangspunkt i. Og bevægede os ind i den, og væk fra den. Og så når man hører den gamle sang, så kan man faktisk godt høre, den kommer derfra. Men så lavede vi den derfra, og så lavede Lise så teksten. Jeg ved ikke faktisk, hvordan hun kom på det der med For Mols til Skagen. Det ved jeg ikke, det må du spørge hende om. Men den kom til, altså ved vi, altså når vi sidder og skriver sammen, så sidder vi med nogle guitarer, og så sidder vi altså frem og tilbage, så går vi i hver vores stue, og så mødes vi, og så dukkede den sådan op stille og roligt. Mm. Men var den tænkte I på Grand Prix, altså da I lavede den, altså havde I overvejelser over, at det her, det er altså noget, som skal, ja, som skal finge? Ja. Det må have været noget helt nyt og anderledes for jer at gå ud fra. Altså, nej. Det var ikke, at det skal fænge. Nej. Det har vi ikke tid for øje. Men at det var en Grand Prix-boble, går jo fra, må have været. Ja, men altså, ja, det kan man sige, men på den anden side, så kan man sige, at den er jo alligevel så skæv og anderledes, den sang. Så den er jo ikke en fed streg under Grand Prix, vel? Den er jo helt anderledes, så vi gjorde jo det, som vi synes var en god popsang. Sådan en skrev vi. Vi satte os jo ikke ned og sagde, nej, nu skal vi have fanfare og stjernekaster ud over det hele, fordi sådan ser Grand Prix ud. Vi gjorde sådan, som vi havde lyst til, at lave en sang, som vi synes var fed, og som vi gerne ville præsentere os med, ikke? I finder sådan en sangerinde udefra. Mm. Det bliver Arve Vilken. Mm. Hvorfor bliver det Arve? Jamen det, altså jeg tror, vi havde de første 15 til audition. Og der kom sådan en hel masse musical-typer, som sang rigtig flot og var rigtig dygtige. Men de skrålede den ud, altså virkelig sådan. Og det passede bare overhovedet ikke til. Og så sad vi faktisk sådan helt med langt hår og kiggede ned i gulvet og vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Og så ham, der skulle, dengang, der var det jo et live-orkester, der spillede det. Og ham, alting skulle skrives ud på noder, og det er jo ikke noget for os. Så vi havde en til at skrive det ud. Ole Hansen. Og han var på det tidspunkt kæreste med Arv. Og så hun hørte den. Og så kontaktede hun faktisk også. Og spurgte, om hun ikke skulle synge den. Så det var hende, der kontaktede i hjertet? Ja. Og så sagde vi, at hun kom der forbi. Og så for første gang, hun satte sig bare ind. Og så sang hun det, mens vi stod og havde julelys i øjnene bagved. Og så yes, yes. Den var der bare? Ja, den var der bare. Og det passede bare. Ja, det er lige det udtryk, vi har let efter, ikke? Mm. Som ikke nogen af de andre simpelthen kunne komme ned i, ikke? Mm. Og så var det. Kan man bare høre det fra første sekund, når man rigtig solist er for et rigtigt nummer? Ja, det kan man. I deltager så i det her berømte Grand Prix her. Kan du huske den aften? Ja. Det kan jeg virkelig. Hvad står klarest i erindringen? Jeg var skidefuld. Dengang, der var der andre boller på suppen end hos Danmarks Radio. Der var en bar, man kunne gå i, så vi var enormt nervøse. Og vi sad hele tiden og drak og var enormt nervøse. Og der måtte man også ryge ind i studiet, så det er også slut med det. Der skete mange ting. Og så måtte man have nogle venner med, og sådan noget. Så vi sad sådan et bord, og så sad alt rundt omkring. Mm. Alle sad, og vi havde faktisk en rigtig god fest. Altså lige pludselig, så gik det jo så op for os, vi havde vundet, og sådan noget, ikke? Så skulle vi ind på den der scene, og så Lise var forsvundet. Og så blev vi bare væk. Og så gik jeg ud for at lede efter hende, ikke? Og så var hun nede på nogle toiletter, sådan lidt langt væk, ikke? Og så kom en af de der med sådan en mikrofon på, af fra Danmarks Radio, helt hysterisk ned på det der toilet, at nu skulle vi bare op, og sådan noget, ikke? Og så sådan, at vi nåede det sådan lige at komme op, ikke? Det var bare fedt, altså. Det var bare en
super, super fantastisk. Jeg blev overrasket over sangen, fordi som du selv siger, så er for Monsters Game jo ikke den Grand Prix-sangen, kan man sige. Det er sådan lidt. Nu ved jeg godt, det var nogle dommer i studiet, som så bedømte sangen, men blev I overrasket alligevel over, at I faktisk gik ind og vandt det her? Altså, der bliver jeg nødt til at hive noget storhedsvand ud på banen igen, og for min egen sag. Lise troede ikke, vi ville vinde. Jeg var helt overbevist. Du var overbevist? Ja, vi havde sådan et internt væddemål, alle komponisterne imellem. Og jeg havde spillet alle pengene på mig selv, så jeg vandt helt, jeg tror, jeg vandt 1500 eller sådan noget. Men hvorfor var du så sikker? Fordi jeg synes, den var simpelthen så fed og original, og fordi at det var et dommerpanel. Jeg tror, hvis den havde været ude til afstemning hos familien Hansen, ude hos publikum, så tror jeg, så havde det ikke gået af. Men fordi at der sad nogle musikkyndige. Det var Sebastian den, og Søs Finger, Bent Fabricius Bjerre, altså. Og så, det ved jeg ikke, altså. Det kunne måske også lige så godt ikke have vundet, ikke? Men altså, jeg havde bare den der totale tro på det, og det holdt mig meget godt. Det holdt mig meget godt. Ja. Fra Moss til Skagen er også den sang fra 90'erne i det danske kamp. Faktisk den eneste sang, hvis man kan huske, i hvert fald i Grand Prix-taler på Grand Prix-fans vegne, som man kan huske. Ja. Hvorfor tror du, at den stadig står så klart? Altså dels er det der banjo-tema, som kører på to toner, og som er meget, meget naivt. Og enkelt. Og det kan folk bare. Det er sådan ligesom sådan børnebamse-agtigt, ikke? Det tror jeg virkelig er en af årsagerne. Og jeg ved ikke, så. Altså, så synes jeg også, det er en rigtig fin melodi. Den har jo ikke det der pang-pang omkød. Det er ligesom om omkødet kommer i to omgange, til sådan et langstrakt, ikke? Og det på en eller anden måde måske fænget, ikke? Men altså, da vi vandt, så var der jo hadebrev i alle aviserne, og vi ville i hvert fald blive nummer sidst, og det ene og det andet, ikke? Altså, vi havde virkelig meget modstand, kan man sige. Rigtig, rigtig meget modstand. Så det var rigtig, rigtig fed at blive den bedst placeret i 90'erne. Det var rigtig fed, ikke? Og man kan sige meget om den sang, men alle har en mening om den. Enten elsker de, eller hader den. Og når man har sådan to poler på en sang, så ved man, at man har lavet noget, der kan noget. Det der med, det er meget godt. Så lige meget. Altså, det er godt, når man det er elsket og hadet, så ved man, at man har lavet et eller andet, der kan noget. Nu havde du så forholdsvis stor selvtillid op til den danske finale, kunne jeg så forstå. Og selvtilliden så lige så stor op til den internationale finale. Hvordan var stemningen der? Jamen, det var enormt sjovt. Det foregik i Dublin og kom derover. Vi kom jo fra en helt anden verden. Vi kom jo mere fra det der sådan lidt gamle punkmiljø. Og så kom over i det der glamour med vores gamle frakker fra kirkens korsær og sådan noget ude i det. Det var faktisk enormt sjovt, fordi vi havde de gamle frakker på, og det regner helt vildt derovre. Det tænkte vi jo ikke over. Og når det regner på sådan gamle frakker, så stinker det altså. Så vi gik bare rundt som sådan nogle bumser faktisk i det der, ikke? Men altså, stemningen var fantastisk god. Altså, vi blev behandlet så godt, og det der orkester derovre, de spillede simpelthen så fantastisk. Og bookmakerne var jo helt vilde med den, så vi havde god stemning. Altså, fordi vi troede, vi ville vinde. Altså, jeg kan også sige, at alle de andre sange, undtagen vores, tror jeg, måske var der en mere, de var blevet indspillet, eller dem var der blevet lavet video på. Og så den fede pladelyd, ikke? Og det var det, dommerne sad med. Men det havde man ikke ville bruge penge på Danmarks Radio. Så vores, det var selve aften fra den danske finale, som jo ikke lød lige så godt som pladen. Det er klart, pladen lyder bare bedre, ikke? Så det var vi sådan lidt kede af, at vi ikke havde de samme årtinger som de andre, synes vi ikke havde. Og så alligevel så blev vi jo så nummer 5. Det var jo helt fantastisk. Altså. Helt fantastisk. Det var vi simpelthen glade for. På et tidspunkt blev vi nummer 1 under afstemning, og vi var så, nej, ikke? Hvad sker der her? Ja. Så det havde været sjovt, hvis de lige havde brugt penge på en video der. Så de kunne have altså, alle de der dommer. Dengang sad de jo sådan nogle dommerkomiteer og sådan ting. Ja, det var jo ikke hvis de havde hørt den fede pladelyd, så sikkert vi havde vundet. Det havde vi nok ikke, men måske var vi blevet lidt højere placeret. Jeg ved det ikke. Du skriver så sammen med Carlsen, som også var med i Fnæs Begale. Jeg bliver lige nødt til at høre,
prøv at beskrive det rum, der opstår, når I sidder og komponerer sammen. Hvad er det, I to kan? Jeg prøver at sætte ord på det. Det ved jeg ikke. Det er jo, vi har gjort det så mange år. Dels er det, at vi har gjort det så mange år, så vi kender hinanden enormt godt. Så vi har ikke nogen... Altså, vi siger tingene lige ud over til hinanden, når vi sidder der. Ej, det er ikke fedt. Og man ved, når den ene siger det til den anden, så er det rigtigt. Altså, så går vi hurtigt videre. Ej, det er rigtig godt. Lad os køre videre med det, og sådan, ikke? Jeg tror, at vi kan begge to høre en god sang. Og det, der så gør, at det er sjovt at arbejde sammen, det er, at vi også er meget forskellige. Fordi ellers kunne man lige bare sidde selv. Så vi komplementerer hinanden enormt godt. Lise laver nogle ting, jeg ikke kunne finde på, og jeg laver nogle ting, Lise ikke kunne finde på. Og det kan vi jo godt lide, så vi kan overraske hinanden i det rum, kan man sige, på en eller anden måde. Og vi ved, når vi har lavet et eller andet, der er rigtig fedt, så har vi sådan, yes, her er det. Altså. Og det... Men skal I så ud i nogle afprøve, hver I ser form, som lyds, eller hvordan opstår det der? Det er meget forskelligt. Ja. Nogle gange så sidder jeg ved klaveret, står lige så søgt. Og nogle gange så sidder vi med to guitarer sammen. Og nogle gange sidder jeg det ene rum, sidder det andet rum, så mødes vi om 10 minutter. Nogle gange så laver jeg de fire første akkorder og en melodilinje, og så laver hun de fire næste. Vi arbejder på mange forskellige måder, så vi skal prøve at gøre sådan her nu. Hvor kommer dine idéer fra? Altså, vandrer du rundt i byen med sådan en lille diktafon eller? Nej, det gør jeg ikke. Jeg ringer hjem til min telefon, så har okay. Jeg fået en eller anden idé. Der ligger mange sange der. Okay. Så bliver jeg nødt til at høre, når man så er så komponist. Hvordan har man det så med at sende sit lille hjertebarn videre i systemet? Altså når I ikke selv synger sang, hvordan er det sådan at sende sit værk videre til en, som ligesom skal fremføre sangen? Hvordan er det? Det er super fedt. Ja. Det er super fedt det der med at være bagop, hvor man ligesom ikke skal stå i alt det der pres og søgelys. Og... Men man er skaberen bag det hele. Man syr og tilskærer og alt det der. Man laver alle de ting, som er det aller sjovest. Og så alt det der at være på og sådan noget, det der er så en anden, der gør. Det er super dejligt. Har du det bedst med at være i baggrunden? Ja, både og. Jeg kan også godt lide at være der og være på scenen. Det kan jeg også godt lide. Det er to vidt forskellige ting. Jeg elsker også at optræde. Det synes jeg er super fedt. Men jo, jeg kan rigtig godt lide at være baggrund. Jeg kan godt lide at skrive sange, godt lide at arrangere sange og sidde og nørde med det og pusle med det og så sende det videre. Ikke? Altså fordi vi er jo med i hele processen, ikke? Og så indspilning af vokal og sådan noget. Ikke? Men vi har jo også sendt nogle sange videre, for eksempel til Peter Belli og sådan noget, hvor vi så bare har sendt dem videre, og så kommer de så tilbage, som han vil lave dem, og det er også det er super, super fedt. I to, dig og Lise, vender jo tilbage med 2000, hvis vi kan tale Grand Prix, ikke? Jo. Sanne Gottlieb synger uden dig. Ja. Og nu er der jo det der med, at vinder, de stiller kun op en gang, fordi nu har de jo så vundet, og nu kan det kun gå en vej, og det er tilbage. Hvad fik jeg til at stille op igen? Altså, vi har jo ikke vundet det internationale. Der var selvfølgelig stadig et trin. Ja. Det kan jeg ikke huske, jeg tror bare... Jo, jeg kan godt huske det egentlig. Vi lavede sangen, overhovedet ikke med henblik. Det var en af de der sessions, vi havde, hvor vi bare skrev. Og så lavede vi den her, uden dig. Og så kiggede vi på en anden, så den viste bare på det. Der ser jeg af. Og så gjorde vi det. Uden at tænke den over. Ja. Og så kom den jo så med, ikke? Ja, fordi modsætning til første gang, hvor I blev inviteret, så skulle I den her gang kæmpe lidt om at være med. Ja. Hvordan var det så sådan at blive trukket ud blandt, jeg ved ikke, hvor mange 100 bidrag, som blev sendt ind? Det var da stort. Ja. Det var vi da helt vildt lykkelige over. Ja. Det synes jeg var fedt. Hvorfor sende? Godt det. Fordi at vi synes, at hun har stil, og hun synger fedt, og
og sjovt nok, så både hende og Arv, de har jo sunget det samme band, Poet, i gamle dage, ikke? Så vi brugte ligesom sangerinder på det band. Ja. Det var bare den næste i rækken. Næste. Ja, altså vi synes, altså, vi vil gerne have en sangerinde med stil og ny på en eller anden måde og sådan, ikke? Det er lige sådan fristet lidt af og sådan at gentage kunststykket fra 95, altså nu havde I så den her vinderrecept med Røgelseskæen. Tænkte I over det, at hvis vi nu laver den lidt, altså fra Røgelseskæen del 2, så har vi nok store chancer igen, eller var det overhovedet egentlig? Ej, kan, uden dig er jo en helt anden sang. Det er jo det. En fuldstændig anden sang. Ja. Jamen den skrev bare sig selv. Jeg tror vi skrev den på et kvarter. Altså, simpelthen. Ja. Den skrev sig selv. Så nej, der tænkte vi ikke sådan, men klart, da vi så gik i gang med at arrangere den og sådan noget, så arrangerede vi den jo, sådan som vi synes var smagefuldt, men samtidig så at den også skulle være inde i Grand Prix, ikke? Okay. Sangen bliver nummer 3 i det danske Grand Prix, og bliver faktisk ret populær, og i Grand Prix-fasen. Ja. Grand Prix-fasen er den meget populær, kan jeg godt sige. Ja. Den bliver også lavet på engelsk. Ja. Girls Like Me. Kan man så godt efterfølgende, når du nu også var en form for succes her, blive lidt ærgerlig over, at den sang lige nøjagtigt deltog i et år, hvor en moderne klassiker blev født? Kan du godt ærger sig lidt over det? Ja, det synes jeg, det var irriterende, fordi jeg vil sige, ligesom at jeg havde storhedsvandet i 95, så hedder det også i år 2000, hvor vi mente helt sikkert, det var en vinder. Og det kan man sige, det var det jo også, fordi den blev spillet på radioen. Vi har faktisk spillet lige så meget som Brødrene Olsen, indtil de vandt det internationale. Mm. Men altså, da vi hørte lidt af Brødrene, så opdagede vi op og masterere, så tænkte jeg, fuck man. Kunne man høre, at de brødre bare ville gå hen og vinde det der fra det der? Altså, det troede jeg, ja. Det troede du? Ja. Så jeg så hørte det, tænkte jeg, okay, shit. Det var det. Men vi må køre hjem for vores kamp, ikke? Ja. Så, men altså selvom vi ikke vandt, så som du siger, så har den jo blevet spillet meget, folk kender den og sådan noget. Så alligevel så fik den jo succes. Mm. Så det var dejligt. Så man kan jo aldrig vide, når man er med, om der er et eller andet. Nej. Altså, den del af lejen. Grand Prix, det er jo en konkurrence, hvor det gælder om 3 minutter og lave sådan sine fingre lige med det samme. Ja. Hvordan har du det med at blive bedømt musikalsk? På det? Ja. Sådan at blive vejet og musikkunde for lidt. Jamen Grand Prix er jo det, Grand Prix er. Man kan sige, at det eneste Grand Prix sætter op, det er, at man kun har 3 minutter. Og så synes jeg, og det synes Lise også, vi synes, det er enormt sjovt at prøve at lave en popsang, som vi selv synes er rigtig fed, på 3 minutter. Altså den der stillede opgave, det der med, at rammer på en eller anden måde skaber en anden frihed. Altså der er nogle begrænsninger, ikke? Men det skaber en anden frihed. Jeg har det fint med at blive bedømt. Altså nu laver jeg jo også alt muligt andet, som jeg også kan bedømme. Jeg har det fint med det, fordi at vi laver altid noget, som vi selv synes er rigtig fedt. Og vi prøver ikke på at sige, at nu skal vi lave en salsa sang i år, fordi det var inden for 8 år siden eller et eller andet, så er det nok inde i Grand Prix nu eller noget, eller prøver, altså hvordan kan man et eller andet lave et eller andet helt corny noget andet, som, altså vi laver en popsang, som vi synes er fedt, som vi lige så godt kunne have lavet selv, eller selv til nogle andre. Mm. Altså. Så det er ikke sådan, at I tænker på, altså, hvad I tror publikum vil have? Altså sådan, lifter, det ved jeg godt, det er et grimt ord, men altså sådan tænker I de baner? Nej. Hvad er det, der er op i tiden? Sådan tænker I ikke? Nej, men vi er jo selv i tiden, ikke? Ja. Så man er jo selv påvirket af det i forhold til det, man laver, ikke? Mm. Altså, men nej, det sætter sig ikke ned og siger, nej, det er, men altså, det er klart, og man bliver jo ligesom heller ikke valgt ud, hvis der ikke er et eller andet, der fænger, vel? Mm. Altså, det er ingen idé at komme med noget, som man ved på forhånd ikke. Selvom det kan være en rigtig god sang, men altså nogle rigtig gode sange skal man måske høre 4 gange, ikke? Men sådan er det jo ikke med Grand Prix. Det holder ikke at lave en god sang, man skal høre 4 gange. Det holder jo bare ikke. Mm. Man skal høre den 1 gang, og så skal den være der, ikke? Nu har du så sendt ind et par gange, nogle gange efterhånden med Grand Prix. 95 til 2000, der var der så succes. I 2001, der er det Sanne, der synger en ny sang for jer, som ikke går i finalen. Mm. Du er med i 2004. Hvor du selv skriver til Kåre Thøgersen, lykkelig i nat. Mm.
som heller ikke går videre. Mm. Hvordan har man det? Bliver man så skuffet? Ja. Nå jo, men man stiller jo ikke op for at, altså, det er jo en konkurrence, lidt space, yeah. Og man stiller jo ikke ligesom op, at ligesom til OL eller et eller andet, man stiller jo ikke op for ligesom at blive nummer 8, vel? Man stiller jo op for at vinde, mm. Altså, sådan er det jo. Mm. Og hvis ikke man gør det, så er det også okay på en eller anden måde. Nej, gud ej, men altså, det er jo, altså, men så kan man sige, det er skuffende, når man ikke går videre til finalen. Mm. Ja. Det er fedt at være mellem de der fem. Ja. Selvfølgelig er det fedt. Mm. Det er super fedt. 2004 bidrag i Lykkelig Nat skriver du så alene, og det i forhold til nogle af de andre bidrag, det er markant anderledes. Det er sådan en optempo. Mm. Hvorfor tager du det spring med at gå fra, der er forholdsvis langt fra Voldsteskagen til Lykkelig Nat, sådan, som jeg kan høre? Der er også gået en del over. Der er gået en del over. Men hvorfor bliver det den genre i 2004? Hvorfor bliver det den her optempo? Det er jo noget nyt fra dig. Jamen det igen, det ved jeg ikke, hvad sang jeg skrev på et tidspunkt, og så synes jeg bare, den passer ind i det. Mm. Og så også det er skidesvært at skrive gode optempo-numre. Og så synes jeg selv, at man er fed, og så tænker jeg, den ryger afsted. Mm. Og det er ikke, det, heller ikke, det er ikke sådan kalkuleret. Jeg tror, da jeg skrev den, jo, jeg tænkte, ej, jeg godt, nej, nu kan jeg faktisk huske det. Jeg tænkte, jeg vil sende en ind. Og så satte jeg mig ned og skrev den. Og det var også en af dem, jeg skrev på kvarter. Ja, og havde en lyst til at skrive optempo, mm. Egentlig. Og så, ja, det var også en af dem, der bare kom. Et kvarter, det er meget hurtigt. Jamen, sådan er det tit. Altså, enten man kan sagtens lave rigtig, rigtig gode sange, som kan tage flere dage at skrive. Mm. Men det er lige så tit, at de kommer lynhurtigt. Og så er der alle dem, som ikke giver til noget. Der er mange kvarterer, mm. Sange, ja. Som bare rører i. Ikke? Altså, jo mere man kan sige, man øver, mm. Så på at skrive, mm. Bedre bliver man jo, det skarpere bliver man. Og så ind imellem, så er der en eller anden Guds engel, der lige lyser ned igennem en, og så bang, så er der noget. Mm. Så det er ikke fordi, at nu går jeg op og laver en sang på kvarteret, jo måske, men måske kommer den først om 3 uger, mm. Aner man. Nu husker man jo så bedst, ja, man husker jo selvfølgelig de sange, som så er røget videre, mm. Blevet præsenteret i fjernsynet. Mm. Har du så også sendt nogle sange ind, som aldrig er blevet til noget som helst? Ja, én gang. Ja. Så du er faktisk, er det kun én gang, du ikke er gået videre? Ja. Men det, og det er ret god statistik. Er det ret god statistik? Ja. Det må jeg sige. Mm-hmm. Og men, sådan en sang, som så ikke, bruger du så spændt i en anden sammenhæng? Nej, eller? Den sendte jeg ind året efter. Den sendte du ind året efter? Må jeg høre, hvad det var for noget? Det var Lykkelig Nat. Det var Lykkelig Nat? Ja. Hold da op. Mm-hmm. Okay. Hvordan kan det være, at en sang det ene år er bare yt, og så det andet år, så kan man bare bruge? Der sidder nye mennesker og bedømmer det her år, og jeg vidste, at den var god, og jeg havde ikke tid til at lave noget nyt. Så det var en genbrug simpelthen, som så røg med? Mm-hmm. Okay. Så lad os lige snakke om 2007 også, fordi nu har I jo så et bidt fra mig igen, der er Lise. Mm-hmm. Husker du? Mm-hmm. Og I vender så tilbage med Aud Vilden. Ja, husker du Aud Vilden? Ja, husker du, ja. For 12 år siden. Er det sådan en ring, der sluttes eller hvad? Som om, ja, nu skal vi aldrig stille op mere. Ja. Nej, det kan man aldrig sige. Nej, det tror jeg egentlig ikke. Nej, altså vi har lavet den der sang for en del år siden faktisk. Og altid synes, at den egentlig var til Grand Prix. Og så skulle vi finde en sanger inde, og så havde vi sådan af stemme selvfølgelig inde i hovedet, og så den kunne synes fedt, og det kunne være skide skægt også. Altså, bare et skridt, ikke? Altså, sådan det. Ja. Det var der ikke i det, altså, men hendes stemme, den passer super godt til sangen. Er det så, var det sådan den samme fornemmelse, I havde, da hun så gik ind i studiet og var sammen den her, som fra Voldsteskagen? Er den samme feeling? Nej, det er det ikke. Nej? Nej, det er det ikke. Den er, man kan sige, der er meget mere pompøs. Altså, ja. Altså den har en enkelhed, men jeg tror aldrig, vi har haft så meget. Det der hedder dobs, altså af guitar, altså jeg har aldrig haft så mange ting på nogen af vores sange før som den her. Den er stadigvæk skæv,
og meget melodiøs. Men den er sådan mere... Hvad kan man kalde det? Spaghetti? Mm-hmm. Spaghetti-ballade. Okay, sådan lidt Ennio Morricone, ja. Storladen. Ja, på en eller anden måde. Ja. Og sådan lidt ørkenagtigt. Ja. Og nu hører jeg så, at vi er sådan lidt i balladeland stadigvæk, ikke? Mm-hmm. En ballader, der har haft temmelig trange kår i det danske Grand Prix i mange år. Altså, hvordan ser vi på det? Altså, er det jer, der skal bryde den? Ja. Det er det. Det var et retorisk spørgsmål. Men er det, kan du være lidt nervøs over, at om familien Danmark overhovedet gider at stemme på sådan noget? Altså, nu er det jo et hårdt felt, vi er i den der anden semifinale, ikke? Ja. Så det er jo ikke til at vide, men jeg vil sige, jeg tror godt, at familien Danmark kan lide. Ja. Fordi den er, i al sin modernhed, er den også meget gammeldags. Mm. Og nu kommer du mig lidt i forkøbet med mit spørgsmål, fordi... Mm. I er jo så fordelt ud i de her to semifinaler, og I er godt nok kommet i et stærkt felt her i Aalborg nummer to. Der er jo Mian Mai, der er Jørgen Olsen, der er Stig Rossen, James Samson og ham, DQ, ham Drag. Ja. Mange potentielle stemmesluger, ikke? Ja. Er det bare bad luck, eller kan det gøre dig lidt nervøs over den sammensætning? Altså, man kan jo sige, altså man skal jo under alle omstændigheder videre til finalen, og hvis de var der, og man blev slået ud der, så bliver man jo under alle om slået ud, ikke? Men altså, det er da rigtigt, den er lidt sejere, den der semifinalen end den første, ikke? Ja. Men altså, nej, altså, det er en god sang, og hvis den kan stå sin prøve, altså, hvis den, og det skal den jo stå sin prøve, så må den også stå den der. Men det er klart, at der er mange... Stig Rossen har også en ballade, og Peter der, de er jo gang i den. Og, der er jo nogle ret stærke navne på papiren, så nu må vi jo se. Men hvordan går forberedelsen? Nu er der jo små to måneder til. Hvordan går det? Jamen, vi er jo ved at være færdige med mixet. Det bliver færdigt i dag. I dag, ja. Ja, altså, det blev faktisk færdigt i går. Det er fint, det er ikke. Ja. Og så... så begynder prøverne, men jeg er ikke selv til Grand Prix. Nej, det har jeg hørt noget om, at du er slet ikke med i Aalborg. Nej. Hvad er det, du skal? Jeg skal til Mongoliet og Kina og Vietnam. Det er et stykke væk. Ja, det er et stykke væk. Okay. Men jeg har fundet ud af, at det vist nok bliver streamet. Ja. Så jeg håber på, at jeg kan sidde på en eller anden internetcafé i Kina. Et eller andet og se danskere, de ja, og så måske fortælle kineserne om det her Grand Prix. Fordi min kæreste taler kinesisk, så kan hun fortælle, hvad det her går ud på. Ja. Så hvis man kunne lave sådan en eller anden lille fest ud af det og få dem med på, det kunne bare være skildeskæg. Så det er sådan lidt min plan. Ja. Jeg skal sidde og se det, men det er selvfølgelig ærgerligt over, at jeg ikke skal være der. Ja. Men man kan ligesom ikke planlægge sit liv i forhold til, om man kommer med i Grand Prix eller hvad. Så, men desværre, jeg vil gerne være der. Du når heller ikke hjem til en eventuel finale, kan jeg så? Nej, jeg når hjem til Finland. Du når hjem til Finland. Det er også det vigtigste, jo. Så du kan godt være i Finland den 10. 12. maj. Ja, kan jeg godt. Til allersidst, er I tilfreds med, sådan som sangen ligger nu? Er den færdig? Ja, den er super. Og I er glade for den? Vi er meget glade for den. Og Jonas Krav, han har produceret den, og det har han gjort super, super godt. Han har forstået den sang. Fuldstændig. Fordi det er jo også det der, når man skal arbejde sammen med et andet menneske. Forstår han indfaldsvinklerne, og det gjorde han altså. Så det har været en fornøjelse. Vi er meget glade, synes det er super godt. Masser af guitar og gang i det. Det glæder vi os til. Men hvad så med fremtiden med det? Altså, hvad skal du ellers lave ud over Grand Prix? Ja, så skal jeg jo på den der trimmer rejse, ikke? Det er jo musikalsk. Det ved jeg ikke. Så dukker, jeg sidder altid og pusler nogle ting, ikke? Og så dukker der altid noget op, og så spiller jeg med nogen. Og, altså sådan er mit liv altid foregået. Der dukker nogle ting op, hist og pist, som jeg finder interessant, og så går jeg ind i det. Og, men altid så tror jeg, at jeg sidder der på at skrive. Mm. Og når jeg kommer hjem, så skal jeg have en ny computer, fordi så skal jeg... Ja. Det er en rigtig fede lyde, ikke? Med computer, som jeg ikke har plads til lige nu, nemlig. Og Grand Prix en anden gang igen, måske? Det kan man aldrig vide. Altså, er der nogle år imellem? Det er jo, du er ikke det nye. Du er ikke Tommy Seberg, som sendte en hver eneste år. Nej, ja, men nogle gange så...
altså slangen skal jo ligesom være der. Hvis ikke den er der, så er der ingen grund til at sende noget ind. Mm. Og det der med at decideret sætte sig ned og skrive en sang til Grand Prix, det er altså meget sjældent. Det gør jeg ikke, og det gør mig lige ikke rigtigt. Det er sådan ligesom, her er noget, vi kan bruge til det, og så går vi videre med det. Ja. Og her er noget, vi kan bruge til det, og her er noget, vi kan bruge til det. Ikke? Men som sangskriver er det fedt at kunne have det forum, fordi det er svært sted, når man ikke selv ligesom tøver dem og sådan noget, ikke? Når man skal gøre af dem. Så det er meget fedt en gang om året, så kan man da være til at lade noget ind, hvis man har noget. Hvad siger du til udviklingen af Grand Prix, men selvfølgelig også internationalt? Der er jo sket temmelig meget, også bare på de 12 år fra 95. Der er jo det der med, at der er nogen, der siger, at jo mere scener optræder, jo flere dansere, der er på scenen, jo mere der sker, jo større chance er der for at få en masse point. Hvad siger du til den sangen, som træder lidt i baggrunden? Det er i hvert fald det indtryk, mange har, ikke? Jo, det er rigtigt. Men alligevel er det ikke helt rigtigt. Altså, jeg synes også, det er nogle helt okay sange, der faktisk er det. Men altså, da hele Østblokken der kom med, ikke, der kom der jo virkelig trommer og bare maver og gang i den, og alting blev på en eller anden måde sat 15 år tilbage. Men samtidig synes jeg også, det er helt vildt morsomt, ikke? Men sige, det der er måske, altså lidt irriterende, det er, at Danmark og Sverige og Norge stemmer på hinanden, så er der lige pludselig rigtig, rigtig mange af de der lande, ja, som også stemmer på hinanden, ikke? Så det er blevet et mere råt felt, ikke? Ja, ja, ja. Og så lige pludselig dukker de der lorte op, og laver det der. Det er simpelthen bare for corny, ikke? Hvad siger du til, at altså, jeg så det faktisk ikke sidste år, da jeg var ude at spille. Ja. Altså, jeg så ikke det der Grand Prix. Ja. Men det, man kan sige, der er med det, det er, at det er på en eller anden måde uforudsigeligt, altså. Altså, lige pludselig så går det hen og brager igennem. Det kunne lige så godt være blevet nummer chok, måske hvis det var 2 år inden eller et eller andet. Der er et eller andet, de lige har fanget, og nogen, der har tænkt, nej, nu kan det også være noget. Ja, nu skal være sådan noget på banen, ikke? Man ved aldrig rigtigt, hvad der sker. Og som du også kan høre, der er 25 forskellige stilarter nogle gange, der stiller op. Noget, man tænker, gud, er det her fra 80'erne, ikke? Eller er det her fra fremtiden? Det, altså, og så kommer der sådan det der noget salsa, som ligesom var ind en gang midt i 80'erne eller et eller andet. Eller, man aner aldrig, at det er én stort loppemarked af sangen, ikke? Altså, og det er sket. Men tror du, på Måls til Skagen ville have haft en chance i dag? Det ved jeg sgu ikke. Nej, det tror jeg måske ikke. Altså, det tror jeg måske ikke. Det er sjældent, man i dag ser en kvindelig solist stå fuldstændig stille og synge. Så det synes jeg ikke, man ser mere. Nej. Det er rigtigt. Dengang var det meget, som du siger, sangen, som var i fokus. Ja, det er ikke mere end 12 år siden. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, vi må se at have nogle danser på scenen.